Har du modtaget din business router til din fiberforbindelse og er i tvivl om, hvordan du selv opsætter den? Så kig med i denne video, hvor vi trin for trin viser, hvordan du installerer og opsætter din nye internetforbindelse. Dette inkluderer lokalisering af din fiberboks, tilslutning af kabler til routeren, aktivering af din forbindelse, opsætning af redundans mobil. Du skal hverken bruge værktøj eller et besøg fra en tekniker. Lad os guide dig igennem trinene og få dig forbundet. Før du påbegynder installationen, er det vigtigt at vide, at der først vil være signal til din router for den dato, som fremgår i din ordrebekræftelse. Vi anbefaler, at du påbegynder installationen for den dato. Lad os starte med at åbne pakken med routeren. I pakken finder du vores superhurtige business router, et kort med wifi-oplysninger, gult netværkskabel, strømforsyning og grå telefonikabel til bredbåndstelefoni. Har du fiber, så modtager du også et rødt fiberkabel og en installationsvejledning separat. Det næste trin er at finde fiberboksen i dit hjem. Fiberboksen er normalt installeret på din væg i f.eks. bryggersæt, et teknikskab eller et rum nærmest vejen. Fiberboksen kan se ud på forskellige måder, som der også kan ses her. Identificer din fiberboks i hjemmet. Tjek om den er tilsluttet strøm og lyser grønt i de viste lamper. Har du en fiberboks af mærket Nokia, skal disse lyse grønt. Har du en fiberboks af mærket IKTERRA, skal disse lyse grønt. Har du en fiberboks af mærket TENEXUS, skal disse lyse grønt. Har du en FiberTwist, kan der være flere trin i din opsætning. Klik på linket i beskrivelsen for at finde vejledning til opsætning af FiberTwist. Har du en anden fiberboks end dem, som er nævnt, læs mere på vores hjælpeside omkring fiberbokse. Du finder linket til hjælpesiden i beskrivelsen. Har du bestilt en løsning med backup-forbindelse, redundans mobil, skal SIM-kortet nu sættes i routeren. Placer routeren så højt op som muligt og med god plads omkring for at opnå en god mobildækning. Tilslut det røde ONT-kabel forsigtigt i den specifikke port på fiberboksen, som fremgår af din ordrebekræftelse. Portnummeret står lige under udførelsesdatoen af fiberforbindelsen. Tag den løse ende af ONT-kablet og tilslut den forsigtigt i den røde port på routeren. Det næste trin er at tilslutte strømforsyningen til routeren. Tænd routeren med on-off-knappen på bagsiden af routeren. Under opstarten vil routeren genstarte par gange, og det kan tage 5-20 minutter for routeren at starte op første gang. Når internet og powerlampen lyser konstant grøn, er du klar til at gå videre til næste trin. På bagsiden af din nye Wi-Fi router finder du Wi-Fi-navnet og Wi-Fi-koden, som du skal bruge til at oprette forbindelse. Du kan også vælge at scanne QR-koden med din telefon og tilslutte netværket. Vil du tilslutte en enhed uden Wi-Fi, så kan du benytte det netværkskabel, som medfølger i kassen. Tilslut netværkskablet i en af de gule porte på routeren, og den anden ende af kablet i den ønskede enhed. I tilfælde internetforbindelsen via telefonstikket afbrydes, vil mobillampen skifte fra grønt til blåt, og den mobile backup-forbindelse til internet vil blive aktiveret. Søger du efter flere nyttige how-to-videoer, guides eller vejledninger fra TDC Erhverv, så tjek ud vores hjælpeunivers på tdc.dk eller vores YouTube-kanal.